Hvad er vi skal i det? Vi skal faktisk ned i Tingbæk Kalkmine. Og så skal vi snakke med en rigtig heks også. Danny Druehyl, hun står og venter på os. Jeg tror, hun kan fortælle rigtig mange skumle historier herude. Både om feer og alfer og... Ja, hele papir og sådan altså. Det ser virkelig småfarligt, det her. Ja. Det tror jeg altså ikke, den klarer det her. Jeg tror også, vi er nødt til at stoppe. Hør. Okay, vi har revet bakker, det er... Det er en for stor udfordring. Det kan vagnabilen ikke klare. Hvad fanden gør vi? Jamen, så må vi skrive dig. Så tager vognen af? Ja. Kom nu, drenge! Jeg tror, vi skal have den lidt længere lige frem, og så bare have den drejet lidt. Hvilken vej? Over mod Nikolaj. Sådan her. Så den der vej. Den anden vej, Nikolaj. Er det ikke der? Jamen, indgang er jo der, ikke? Jo. Men så er det her. Fedt, mand. Så lykkes det lige godt. Jeg har sådan en lang arm nu. Ja, sådan er det. Så skal vi bare have bilen op. Ja. Jeg vil hente bilen, og så for en gang skyld, så kan I se, om vi kan pakke ud. Nej, vi har en aftale med Danny hernede, så du henter bilen, og du pakker ud. Vi ses. Jamen, så bliver også gjort ordentligt. Vi ses. Når man skal arbejde med, kan man sige, shamanisme eller med de skovens ånder, så skal skoven have været der i 100 år. Okay. Og rundt omkring her er ret uberørt natur. Så derfor så lever de væsener lige præcis her. Det lyder godt. Det lyder spændende. Ja. Og hvad er det for nogle væsener? Ja, altså, nu er vi jo så heldige, at elverfolk netop er vågen ved denne her tid. Og man skal egentlig passe på, fordi faktisk er de væsener, der blev mest fortryllet af dem, netop sådan en som dig, en god kraftkarl, ikke også? Jo. De kan godt lide folk, og de snuppede folk, der kunne arbejde for dem. Og så er damer som mig, der havde god erfaring med barsel og den slags ting. Okay. Så vi to, vi er virkelig i krise. Jeg vil jo fortælle jer historien om den sorte hund, der er her. Og som er et af mine yndlingskraftdyr, som har guidet mig meget gennem livet, og som er meget berømt her i Nordjylland. For lang tid siden, i rigtig gamle dage, så boede der i huset heromme bagved en gammel heks. Og hun dyrkede alt det, som jeg plejer at gøre. Se, så var det sådan, at hun havde 4 sønner. Og de 4 sønner blev katolske. I fortvivlelse over, at ingen ville arve hendes visdom, så gik hun ned til nogle små søer, der faktisk er kildesøerne til det her område, og druknede sig. Nu er det jo sådan, at heks ikke kan drukne. Og slet ikke i en dam, der kun går ind til knæene. Så naboerne fik hende hævet op, slæbt ind i huset, og hun fik lungebetændelse og lå og rapplede. Og nu kom de 4 sønner, og de stod rundt om og fortvivlede, og de tilkaldte en katolsk præst. Og hun lå jo for døden og bleg og rysten. Og så pludselig, mens præsten svinger med røgelseskar, så vågner hun op, kigger rundt og siger, jamen hvad er det dog, der sker? Jamen bedte mor, siger de, vi vil jo gerne frelse din sjæl. Ja, jeg skal give jer frelse, sagde hun, og så snakker hun sin bare rumpe lige ud under dynen og pruttede så højlydt, at røgelseskarret gik ud. Nu blev præsten så vred, at han forlod huset, og da han kom ud, så kunne han ikke komme ud. Der stod den største og mørkeste sorte hund, man nogensinde havde set. Og denne her hund, den huserer alle vejene her rundt omkring. Så når jeg er her, så vil I se en lynhurtig sort sky. Og hvis du kigger hurtigt, så vil du se den store sorte hund, der bruster. Og den er altså blevet set af mange. Det er jo spændende at se i nat, når vi skal være herinde. Nu er der ikke så mange, der har prøvet det af. Så nej, det skal vi have prøvet af. Ja. Se om vi kan finde den store sorte hund herinde. Ja. Hvis den er her, så bruster den. Ja, så bare lige, om vi kan få strøm nogle steder fra her. Hvor vi kan få strøm, det ved jeg ikke lige. Det ville også være nemmere, hvis nu Nicolai og Mikkel var lige i alt for en gang skyld. Nu er vi jo kommet til et gammel spøgelsested. Ja. For lige herhenne
er der sket flere katastrofer. Og det er sådan, at hvis folk kommer galt afsted, eller er selvmordere, så går de igen. Så kan de ikke blive lukket ind i himlen. Så derfor så plejer man at kaste en lille gren herhenne. Og hvis man kaster en gren der, så binder man spøgelse, så det ikke går igen. Så vi skal jo ikke kaste nogen gren i nat. Nej, ikke hvis I vil se spøgelse. Og det vil vi jo gerne. Der skal du se. Så. Men her, for meget lang tid siden, så havde man ikke dyner at sove i, men man sov i lyng, og der er store lyngbakker her rundt omkring. Så engang så var der en rig bonde og hans unge mand ude og høste lyng. Og de skar og skar. Og mens de går og skar, så siger bonden, rige bonde til den unge mand, så siger han, nå, du tror nok, du skal giftes med lille bitte Mette Maja. Ja, siger han så, det gør jeg, for jeg elsker hende så meget. Haha, hun vil meget hellere have mig, og vi har allerede lys til bryllup. For det vil hellere have en med 12 kører, end sådan en fattig røv som dig. Og så kører bonden hjem. Og da bonden er kørt hjem, så hænger den unge mand sig i en gren helt deroppe, for det er så længe siden. Så han kommer, så hænger han der. Og siden har den hængte mand gået igen. Jeg er godt nok spændende lige på, om vi kan få liv i Katrine. Og jo. Der kom den. Og lovede jeg også lige at lave denne her spøgelsestræning. Fordi det er sådan, at hvis et spøgelse dukker op, så bliver man jo bange. Yeah. Eller hvis man ikke har set dem før. Og så gælder det om at løbe. Så derfor så laver man lige et krafttræ. Så gør jeg benene herop. Her, og så... Og så begynder jeg at løbe hurtigt, må jeg se, at hop, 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 hop. Ja, er det rigtigt? Fordi når jeg så løber, så kan du nok se, hvor mange grene der er, så falder jeg ikke over grenene. Du står foran en ægte heks. Hun er ikke bare en, man møder til Halloween. Hun gør det dag ud og dag ind. Hun er jo vild. Hun kan jo alle historier fra den her egen her fantastisk dame. Og hendes historier, de er fuldstændig, som man forestiller sig. Og det er bare fascinerende at være sammen med. Og det her, det er så Ravnkilde, der løber her. Og vandet er fuldstændig rent, så det kan I bare drikke af, hvis I er tørstige. I skal bare tage det, hvor det rinder hurtigt. Så vi kan drikke det her? Ja. Ej, det er nødt til at prøve. Jeg bliver ikke syg, så drikker det. Nej, det gør du ikke. Og den eneste forurening, vi har her, det er spøgelsesvognen. En gang om året. Spøgelsesvognen? Ja, knarkvognen hedder den. Og ved nat skal du lytte efter en lyd, den siger knark, knark, knark. Så er det spøgelsesvognen, der kommer forbi. Og så har den samlet alle skovsrupsøgelser, og så vasker den ellers vognen her. Så vi har lige drukket? Vi har lige drukket vand fra, der blev, som vasker spøgelsesvognen. Præcis. Sådan. Så er vi ligesom i gang. Ja, og der hopper alle spøgelserne ud, så derfor har jeg taget herned, så I virkelig kan se det. Fedt. Det er jo også et elversted. Og elver, hvad er det? Elver, det er elverfolket. Og jeg har personligt sammen med en hel gruppe hekse lavet et ritual, og så mødte vi elverfolket der. Og du skal jo passe på. Skal jeg passe på? Fordi at de elsker sådan en kraftkale som dig. Der er der meget arbejde i. Og så nogle gamle hekse som mig, der kan tage sig af barselskvinderne. Hvorfor er det, du siger, at jeg skal herude? Fordi hun kan lige sådan en med en bom. Hun kan da ikke lade sig se lige det. Jeg kan også sådan en pænt. For gangskyld kan det betale sig at være en slamsvans. Åh, ja. Oh, er det fedt. Ja. Shit, mand. Du skal herude så. Så skal du ud og danse. Prøv hør, jeg har en idé. Hvad nu hvis, at Danny bestemmer alle turene, hvem der skal afsted? Ja, det synes jeg er en god idé, men jeg synes, det skal jeg være. Jeg er ikke sådan helt tryg ved, at jeg skal herned til en spøgelsesvogn, der bliver vasket her og elver folk. Så skal jeg jo herude og gå i alt det her, i bælragende mørke. Ja. Og jeg ikke synker ned. Ja, fordi at derude i kilden, der vogter Maren Slattenpatten. Og skulle du komme så vidt, så er det en kone, en slags mosekone, med en lange, lange bryster, og når hun ser dig, så vil hun tage sine bryster som en lasso og kaste efter sig, så bliver hun kvæset i hende. Og så vil hun tage dig dybt ud i kilden, for du har ret, den er bundløs, og så vil hun tage dig ned og male din hud til læder. Nej. Og så næste gang vi ser dig, så har vi et moseliv. Ej, det er godt det der. Og det er dejligt, Ulej. Jamen, okay. Jeg synes godt nok lige, det hele det tog en helt anden drejning nu. Ja, det er fedt. Og vi har lige drukket det døde vand der.
Hvor synes du, mig og Morten skal tage hen? Hvem skal tage minen, og hvem skal tage skoven? Jamen, jeg tror, du er en hulebor. Jeg er en hulebor? Ja. Så tager jeg ned og finder hunden ned i. Ja. Det vil jo sige, så skal Morten op til den hængte. Ja, så tager jeg selv Morten ud til den hængte mand. Så skal Morten i en skov. Det bliver fedt. Det ser godt ud, Morten. Har du fået en god historie? Ja, eddermame fået nogle historier. Jeg er jo klar til lodtrækning, så vi kommer i gang. Det skal vi ikke den her gang. Det skal vi ikke den her gang, nej. Danny har bestemt, hvem der skal hvorhen. Så heksen har bestemt? Heksen har bestemt. Heksen har bestemt. Men vi skal have delt nogle missioner ud. Ja. Du har noget kridt der? Ja. Starter med rød. Og det er hund i minen. Og det er mig. Den har Danny simpelthen bestemt, at ja. Hvad var hun sagde, at du var for lille og splejset til at skulle ud i skoven. Ja, så har vi sort. Og hvad er det, Nicolaj? Det er den hængte op i skoven, som spøger derop. Og der har Danny faktisk bestemt, at du skal op i nat. Jeg vil ikke i en skov. Men det skal du. Du skal i skoven. Og det er den skumle skov. Den gamle del af Rolskov, du skal op i. Og du har ikke flere Oklahoma. Nej. Den har du brugt. Ej, Max, din børn sammen. Det må jeg sætte med. Der er ikke andet for. Simpelthen. Så har vi gul. Og det er Ravnkilden ved Elverfolket. Jeg skriver Ravnkilden. Jamen, nu er jeg siddet i den kampvogn her rigtig længe og venter på jer. Så skal vi til at komme i gang? Det synes jeg. Lad os få gjort Mikkel klar, så han kan komme dybt ned i milen. Der ligger et sæt klokker til dig der, som du skal bruge til at hænge op dernede, så, så kan hun eventuelt kan løbe ind i dem. Ja. Og så er der, hvordan er det her? Der er tre knæklys, jeg skal have med tilbage. Ja, der er tre knæklys ned i milen. Ja. Okay. Ind. Ej, det er skummelt nok, det her. Okay. Jeg skal finde tre knæklys, og så skal jeg sætte den her kæde op et sted. Drenge, er I der? Drenge, kan I høre mig? Jeg er nødt til at skulle have det rette kontakt. Jeg er nødt til at bakke lidt ud. Drenge, kan I høre mig? Ja, du går fint igennem. Det her er det vildeste. Jeg er lige gået tilbage til udgangen, fordi jeg ikke kunne få radiokontakt. Der er alt for mange lyd hernede til. Det er så værd hernede. Alt for mange. Jamen, du bestemmer selv, om du har lyst til at smide en Oklahoma, men jeg synes, det er synd. Jeg synes, du skal se, om du kan finde den hund. Jeg er ved at tage mig mod sammen til at gå derned igen. På høre, der er for vanvittige lyd hernede. De lyde der, dem skal du undersøge, Mikkel. Det er du nødt til. Det kan jo være, det er den sorte hund. Ja, jeg prøver lige til. Jeg tager lige imod sammen. Det tager jeg lige et øjeblik. Prøv det der. De der væselyde, det tror jeg er... Det tror jeg er flagermusen.
Men den der lyd, det har jeg ingen idé om, hvad det er. Hvis der kommer noget forbi her, så får vi sådan en lyd her. Så kan jeg høre det. Prøv at høre. I har ingen idé om, hvor hyggeligt det er, det her. Der er så mange lyder inde. Og de lyder, som om de kommer langt væk inden for min. Nu prøver jeg bare at gå så langt, jeg tror ikke tør. Det her, det kommer til at blive til Oklahoma, det er jeg ret sikker på. Men nu gør jeg noget. Så tager jeg EMF-måleren frem, og så går jeg nedad. Når man går nedad her, så er der kun én vej ud. Det er den vej, man går. Det vil sige, at hver gang du går ind, så er du nødt til at tænke over, at du skal gå det samme tilbage. Hvis der er nogen, så lav en lyd. Er der en hund hernede? Det er jo et åndssvagt spørgsmål. Hvis hunden er hernede, så vil jeg kunne høre det. Hvad er det? Prøv. Hvad fanden er det? Stop det der. Hele loftet er fuldstændig fyldt med flagmus. De sidder der. Kan I se dem? Det er så fucking klamt, det her. Hele loftet, det er bare tapetseret med freaking flagermus. Ja, der ligger der knæklys. Og jeg har bordet. Hold nu kæft, hvor er det skummelt at gå ind her. Samtidig med, at man bare kan høre de flagermus. Ej, så er der flere flagermus lige der og lige der. Der sidder to oven på hinanden. Og der er mit knæklys. Han er eddermame med skummel. Lige meget hvor man står henne og kigger på ham, så er det som om han kigger på en. Ja, der har vi et knæklys mere. Nu har jeg to knæklys indtil videre. Der mangler et. Jeg er over halvvejs ind i min. Så meget. Jeg synes, jeg hører skridt herinde. Jeg synes, jeg hører de her væsen fra flagermusen. Jeg visker altså mig, fordi jeg synes, det er rigtig uhyggeligt det her, men samtidig også så er det altså for at kunne høre, hvad der foregår omkring mig. Hvis der er nogen, hvis der er nogen hernede i Tinkbæk Kalkmin, så giver jeg til kende. Lad mig høre jer. Ja, der er det sidste knæklys. Tre knæklys. Jeg er lige nu helt inde i bunden. Jeg kan tænke på et galt min. Klokken er lort om natten, og jeg går og jagter en spøgelseshund. Der er kun én vej ud. Det er den samme vej, som jeg er kommet ind. Er der nogen hernede? Det var... Nu er jeg ikke enig i klokken. Det var kæft. Nu vil jeg prøve at gå lidt ind i minen. Og finde et sted.
Fuck. Der kom helt løbende. Okay, der er en, der er gået et. Klokken, de lige ringer derinde. Er det rigtigt? Ja. Lige i det sekund, jeg faktisk var færdig med at snakke med jer. Jeg sponsor bare. Ej, det, du er nødt til at undersøge det, Mikkel. Ja, prøv lige at slappe af. Nej, nu Mikkel. Din... Prøv lige at slappe af. Nej, du kan ikke bare rende ud i seriøst. Wow. Du kan ikke bare rende ud i seriøst. Det der, det er jo det er det samme som brug nu, Oklahoma. Det er samme som brug nu, Oklahoma. Jeg skal da nok gå derind igen, mand, men prøv lige at slappe af. Du kan ikke bare rende safe herinde. Men hvis... prøv lige, 2 sekunder. Ringede de, eller hvad? Kling, sagde det. Først så hører jeg en lyd, som om der går ind, og så siger det kling. Jamen, jeg, Oklahoma, jeg er færdig. Yes! Fuck, det var sindssygt, det der. Der var et eller andet. Nøj, det kom fuldstændig bag på mig. Der er mega, mega, mega mange lyd dernede. Flagermusene, de skriger hele tiden. Hele tiden. Nede i bunden af minen, der lyder det, som om det siger. Som et menneske, der siger. Kan I høre det? Det lyder som om, jeg ved det ikke. En ugle, men jeg ved ikke, om der kan komme en ugle ind i minen dernede. Om der er sådan en, der sidder dernede et sted. Men det lyder fuldstændig sådan. Det var mega, mega sygt, det der. Klokken er lort om natten, og vi er nu på vej for Tingbæk Kalkmine, og så over til Ravnkilden, som ligger i Rold Skov. Jeg skal hilse at sige, at det her det er altså ikke det nemmeste at gøre med min kampvogn bagpå. Og så den her Bangladesh-bil. Bangladesh-bilen? Bangladesh-bilen. Så Morten. Ja. Nu er min tur. Du venter Rold Skov på dig. Ja. Skal finde bittefanden. Skal op og finde bittefanden, ja. Ja. Og bittefanden, han... Han skal lukkes til med guld og sølv. Ja. Skal prøve at se her. Prøv at åbne der. Der er der en lille bitte skattekiste. Så prøv lige at åbne. Der er guld og sølv. Det må bittefanden kunne lide. Ja, det ligger rigere. For en tyvknægt. Ja. Der er så skummelt herude, men det er helt sygt. Men jeg prøver at finde et godt sted til ham bittefanden. Til at stille den skattekiste, som jeg får med. Jeg hader skov, mand. Der er bare lyd over det hele. Jeg er ikke engang kommet langt væk. Det er det værste del. Historien den går op på, der var en tyveknægt, der hed Bittefanden. Der er skummet lyd over, jeg blev lige et skum. Er der nogen herude? Bittefanden her, han var så smart at tage afkappet tyrehovedet på. Så lige sådan en rigtig dæmon, så folk de turde ikke gøre noget. Så jeg tror også, det er derfor, han fik det rygte. Han var en død satan. Bittefanden, fordi han var så udspekulære. Og han fik jo folk til at gå helt ned. De troede, at de havde set djævlen selv. Men nu prøver vi at komme frem. Så, Bittefanden. Så er der en skat, du kan tage. Bittefanden! Vi har en skat til dig. Du bare kan komme og tage. Den er til dig. Jeg er ved at skide i bukser, man. Fuck.
kan jeg simpelthen ikke. Jeg kan ikke gå derop. Jeg kan ikke gå helt derop. Mikkel og Nikolaj. Det er du nødt til, Morten. Det er du simpelthen nødt til. Det er jo kun trolde og spøgelser, der er sammen med dig deroppe. Så... Bare stille og roligt gå deroppe. Der er masser af tid endnu. Prøv at høre, jeg hører så mange lyde heroppe. Det er helt hjertet. Men det er dem, du skal undersøge, Morten. Op til knæk. Lyse nu. Ja, flot. Hvad gør vi, hvis han ikke gør det? Det skal han. Hvad så, hvis han ikke gør det? Så man bliver ved med at presse ham. Ja. Ja. Det er vi nødt til. Han skal derop. Ej, hvor er det skummelt. Jamen, prøv at se her. Prøv at se her. Det er helt, de er helt fucked, dem her. Nikolaj og Mikkel. Oh, den her, den får de sat med igen. Prøv at se her. Jeg står og vil skide i bukserne, så det er en galje op, mand. Jeg synes, I to, I er så nederen. Godt, Morten. Nu skal du høre. Du står nu i nærheden af galgen. Gør du ikke det? Jeg står lige siden af galgen. Lige der, hvor du står, det var der, at ham her gutten, han hang sig selv for ja, mange år siden på grund af ulykkelig kærlighed. Din opgave er nu, tag galgen på, og se efter, om du kan komme i kontakt med den her ulykkelige fyr. Kan jeg gøre det uden at tage galgen på? Det er ikke farligt. Den sidder jo ikke fast eller noget som helst. Ret meget i hvert fald. Og den er godt nok sat fast. Men du står jo på jorden. Der sker ikke noget. Bare lad den hænge løs på. Ja, jeg prøver. Det er sygt, ja. Var det sådan her, du gjorde det, da du hang dig selv? Det er de der. Er det derfor, du går igen herude, fordi Satan eller Gud ikke vil have dig? Og så går du bare igen herude? Det var meget om. Okay, jeg har bare... Jeg har skrevet det her. Sygt det op. Jeg skal væk igen. Nej. Fuck, man. Jeg skal væk her nu. Så vil jeg ikke være mere. Der var sådan et knæ op fra... Op, fuck, jeg vil lige gå lidt. Drenge, jeg er lige gået derfra fra Rebe igen. Det var lige skummel nok. Havde du det på? Jeg havde det på og spurgt. Flot, Morten. Skide godt. Så hyg dig ellers resten af tiden i skoven. Du skal nok høre fra os. Du har fri leg nu. Jeg tror lige, jeg går ned og tjekker bedtefanden igen. Jamen, de ser ud til hverdag. Kom, prøv at se, hvor jeg ser næstmålet frem. Hvis bedtefanden, du er et sted i aften, eller ved det her sted, så må du meget gerne give dig kende ved at røre den her sorte boks, jeg har i min hånd. Vil du gerne stjæle skatten, så rør boksen.
Vil du tage den fra os? Kom så, bedtefanden. Skal du have guld og sølv? Det hørte du gerne vil have. Men bedtefanden, han vil ikke... Han vil ikke ulej. Ej, men... Ja. Og jeg kan høre nogen hele tiden derovre. Åh, jeg er jo sindssyg. Jeg er blevet... Åh... Det var den bedste nyhed, du kunne give mig lige nu. Ja, det var dejligt, hva'? Men kom nu tilbage, om for Katrine. Det gør jeg. Den galje der, den får I betalt. Der er så meget hævn der. Ja. Ej. Vi var lidt nødt til det, når han ligesom havde hængt sig op i skoven. Ja. Det kunne jo være, at det kunne lokke ham frem. Jamen, galgen var også fin nok. Var han på? Jamen, så det for, men du oplevede du noget deroppe? Jeg fik det dårligt. Jeg blev sådan helt ængstelig. Og så lige den jeg tog den af, så følte jeg bare som om, der var noget på vej. Og så hørte man, du ved, den bedste måde, jeg kan forestille mig, eller jeg kan forklare det herpå, det var bare en, du ved, der tager en gren, og så bare gør sådan her med. Ja. Folk fremad. Jeg var ved skide bukserne. Det var jeg. For jeg stod inden... Jeg kunne ikke se noget for det første. Så jeg stod, og der var en masse krat. Så det var ikke lige sådan lige til at komme væk. Så jeg fik taget benene på nakken, og så fik jeg hoppet over de der krat, så godt som jeg nu kunne. Men der var så mange lyde. Og det er en skov, ikke også? Det... Ja, men det er altså ikke hvilken som helst skov, det er. Nej, det er jo en skov. Så røverbanden, ikke også? Men det kan være, at jeg så får noget ned ved Ravnkilden. Her løber kilden, sgu. Det er selveste Ravnkilden, der løber her. Det er jo faktisk her, man siger, at den her vogn, den skulle komme og vaske sig. Det er en vogn, der kørte rundt i området og samlede alle de døde op. Så den er fuld af spøgelser. Og man siger, det er her ved Ravnkilden, at den kommer om natten. Hvis der er nogen... Så jeg er kommet for at dokumentere, om det er rigtigt, de findes. Prøv at gå lidt op af her. Det kunne være, at man kunne få et godt billede af vognen, der kommer kørende ind her. Og skal i gang med at vaske sig. Det lød nøjeren. Det lyder, som om der var et eller andet heroppe, så sidder der noget plastik i træet og blafrer heroppe bag ved mig. Jeg vil rigtig gerne se den her vogn, der efter sigende skulle komme her og blive vasket fri. Er det rigtigt, at de kører rundt og samler egnens døde folk op og sætter deres spøgelser fri her i skoven? Vis jer for mig. Så jeg kan dokumentere, det rigtigt. Det virker ikke som om, at jeg er så heldig at få lov at se den her vogn her. Men så er det jo godt, at jeg har en masse andre historier, jeg også kan undersøge, mens jeg er her. Der er jo for eksempel historien om Maren Fladpat, som efter sigende skulle, hvis nu... Hvis jeg træder ud i selve kilden, så skulle hun komme og tage sine lange patter og svinge dem rundt om min hals og trække mig ned i kilden. Maren Fladpat! Hvis du er her, så er jeg kommet for at dokumentere, om du findes. Og jeg vil nu træde ud i din kilde. Og jeg håber... at du vil trække mig med ned. Der kom lyd derovre fra. Jeg kan høre et eller andet. Jeg kan høre et eller andet herude bag ved mig. Er der nogen?
Er det dig, Maren? Det lyder sygt nøjeren, det der. Er det dig, Maren Fladpat, der er her? Er det fordi, jeg tror med at gå ud i din kilde? Lav en lyd, hvis det er dig, der er her, Maren. Nu træder jeg ned i kilden. Jeg gør det nu, Maren. Kom så og tag mig. Jeg står ude midt i din kilde nu. Du må ikke synes, det er sjovt, at jeg står her. Jeg står lige nu. Ude midt i kilden. Og jeg ved godt, jeg ikke må det her. Jeg træder lige op på stenen igen. Det er ret skummelt, skal jeg lige hilse og sige. Jeg ved også godt, jeg ikke må træde derude. Men jeg var nødt til det for at se efter, om Maren kom og tog mig. Det gjorde hun ikke, men det kan hun selvfølgelig nå endnu. Og de der lyd lige før. Nu kommer de igen herover. Maren, er det dig, der er her for at tage mig? Så kom herover til mig nu og træk mig ned i din kilde. Hvis der er nogen, så skal I give jer til kende nu. Jeg er kommet for at dokumentere, om der sker overnaturlige ting her ved Ravnkilden. Gør der det? Der sker bare ikke noget. Ingen lys. Ingen lange patter. Og ingen hestevogn, der kommer og bliver vasket. Kom nu! I har den her ene chance for at bevise, at I er her. Så skal I komme herover til mig nu. For den her til at give et udslag. Så ved jeg, at jeg ikke er alene. Jeg har også drukket af jeres kilde. Det er godt nok underligt, at der ikke sker noget. Det er jeg faktisk lidt ked af, for jeg havde faktisk håbet på, at der ville have sket meget mere ned ved den her kilde her. Men prøv at huske lige at gå op her. Se om vi kan finde noget heroppe. Der er mega skummelt heroppe. Helt sygt. Jeg vil gerne i kontakt med en elverpige. Er der ikke en sød elverpige, der kunne tænke sig at komme hernede til mig? Man siger jo faktisk, at de her elverpiger, de er hul i ryggen. Så hvis man tager rundt om dem, så kan man mærke sådan en hel hul ind i ryggen på dem. Jeg tror, det er nøjeren at møde sådan en. Men jeg vil rigtig gerne se sådan en. Er der ikke en sød elverpige, der kunne tænke sig at komme hernede til mig? Danny fortalte, at I har brug for nogle stærke mænd. Det må lige være mig. Kom herned og hent mig, så jeg kan komme med til jeres rige. Kom nu. Vis jer for mig. Det kan ikke passe, at der ikke er nogen, der går igen her i Rolskov. Nikolajsund. Tillykke, du har klaret din mission. Du må gerne komme tilbage, hvis der ikke sker mere derude. Mødte du elverkongen? Nej, det gjorde jeg ikke. Og jeg mødte heller ikke Maren. Det er lidt ærgerligt. Ja, jeg stillede mig ude flere gange ude midt i vandet og prøvede at kalde på hende og sagde, at hun skulle komme med hendes lange patter og tage mig. Men jeg sidder her jo nu. Der skete faktisk ikke noget som helst. Så en stille og rolig nat for mit vedkommende. Der var hverken åmand eller elverfolk eller noget som helst. Så... Du er den eneste, der, nu, der stadig har en Oklahoma. Hvordan er det? Det er sådan her. Yes! Det er mega fedt, at jeg stadig har den, fordi vi er jo langt fra færdige.
Så jeg ved, vi kommer nogle steder hen, hvor jeg nok måske skal få brug for den. Så det er rart at have den i rygsækken. Skal vi ikke få placeret en nål her, så I kan komme hjem i to? Næste gang. Ja. Man er altid så sej, når det er overstået. Der står faktisk ravnkilde lige her. Skal vi ikke sige, det var det? Lad os forklare. Jeg ved ikke, om det spøger, men jeg tror, der sker mærkelige ting og sager herude. Det er mega skummelt dernede. Og der er noget dernede. Så blev du lyst, hva'? Ja, det gjorde jeg godt. Jeg vil ikke sige, at der spøger herude. Det vil jeg ikke. Men uhyggeligt om natten, det er det helt sikkert. Så er der kun dig, Nicolaj, der har en Oklahoma tilbage. Ja, det er fedt. Vi leder videre og ser, om vi kan finde de her spøgelser, fordi vi vil have det her konkrete bevis. Så, du er klar. Lad os komme hjem. Ja. Ja, få mig hjem, Morten.